er som udgangspunkt en måde både at lære at læse og skrive på, men hvor man tager udgangspunkt i første omgang i det at skrive. Og der er en meget stor sammenligning mellem det at lære sig talesproget og lære sig skriftsproget. Altså at børnene løbende prøver nogle ting af, og at de gennem at se, hvordan voksne gør forskellige ting, lærer af det, som de voksne gør. Når man arbejder med opdagende skrivning på computer, så giver det jo nogle muligheder for at lægge det ind i et tekstbehandlingsprogram, hvor man ligesom deler teksten i to, laver en tekstboks til børnene, hvor man bør lave en lidt større skrifttype også for at adskille børneskrivningen fra voksenskrivningen. Og lige nedenunder laver man så en tilsvarende kasse, dog lidt mindre, med en mindre fontstørrelse, hvor de voksne kan lave den konventionelle skrivning bagefter. En anden ting, der er vigtig, når man laver det, det er sådan set uanset om man laver det på computer eller på papir, så er det en god idé at få angivet den dato, som barnet eller børnene har lavet deres skrivning på, så man over tid kan dokumentere det fremskridt, som der sker i børnenes skriftsprogsudvikling. Det er det samme. Det var et sødt billede. B. Hvorfor er den ikke rigtig jeg? Benny. Se Symfoniorkestret. Symfoniorkestret. Wow, det er langt over Symfoniorkestret. Og så tager vi lige den næste sætning også. Opdagende skrivning, det tager et andet udgangspunkt end meget af den skriftsprogsindlæring, man har i skolen. I og med, at man vælger at tage udgangspunkt i helheder, altså i hele ord eller hele sætninger. Hvor meget af den undervisning, der foregår i forbindelse med læsning og skrivning, den tager udgangspunkt i første omgang i bogstaverne og bogstavernes lyde, og så at den vej får sat de her enheder sammen til nogle helheder. Og erfaringen er da, at hvis man starter med helhederne, så giver det, man laver allerede fra starten mening for børnene, i modsætning til, at man skal igennem den her for mange lange og hårde periode, hvor man skal lære alle de her bogstavlyder, hvor der kan gå flere måneder, før man kan begynde at sætte nogle af de her lyde sammen til noget, der giver mening. Og det har i hvert fald en motiverende effekt for mange.